vej til Guldborgsund i Zoologisk Have i Maribo. Og der har vi årskort. Jeg har et æble. Hvad så, røvhuller? Hvordan går det? Hvad så, røvhuller? Nu er vi på vej ind. Og nu bliver det nok regnvejr. Ja. Vejret er dårligt. Jamen, vi har været her 100 gange, fordi vi har overskåret. Vi har overskåret. Bugik her. Det her, det er så min familie. Mine fætter Abe-sko og Ule, mine Olle Ule-skov. Ja, vi er familie. Ligner vi ikke rigtig hinanden? Det er dværge. Det er dværgebæver. Det er dværgebæver. Det var det. Vi går derinde først, tror jeg. Kom her. Er der ikke flere? Udsvøm. Ja, udsvøm. Udsvøm. Ja, udsvøm. Hvorfor gider vi ikke at svømme? Vi skal også svømme. Den der holder vagt. Den der er fed. Den der holder vagt. Vi står bare og stormer. Det her er min ven. På kig. Selfie, mor. Kom herover. Mor, selfie. Træet nyt, mand. Mor, du skal kigge. Dygtig ged. Hvad så, den skal ikke der? God ged, god ged. Man må ikke røre den med panden, så går den amok. Det betyder... Ja, nu bliver der fanget ned bag Frank. Bossen kommer! Bossen kommer! Nu dør vi. Beskyt mig. Du store æsel. Der er lidt bred her. Ja. Angry! De er angriber! Der er nogen her, lad os spise den. Nu går den. Og så var det 4-årige, vi havde med.